fortet tilbage på TV3. Gense tumlingen, tigerne, edderkopperne, slangerne og selvfølgelig også de 2 dværge. Værsgo! Det er rigtigt. Jeg synes faktisk, det er lidt af en skrøne, når man siger, at taber vind ved samme sind. Fordi hvis man er med i en konkurrence, jamen, så er man jo med for at vinde, og det er vi. Glæd dig til grænseoverskridende udfordringer, vilde vågestykker og store personligheder i direkte duel. Det må ikke ske, at jeg står og virker som en tøsdreng. Ej, hvor er det klart. Kom nu! Der skal kraftedeme kæmpes her, og det mener jeg virkelig. Vi skal vise Danmark, vi ikke bare er nogle kønne blondiner og brunetter, der kan vise patter på tv og have 2 hjerneceller. Nu må vi bevise, at vi har noget at have det i. Fangerne på fortet er nu en konkurrence, hvor 12 hold dyster imod hinanden, og der er respekt og ære på spil. Og den store fornøjelse af at donere 500.000 kroner til velgørende formål. Jeg har hørt, der er slanger og edderkopper og sådan nogle ting. Jeg kan sige, at jeg er absolut ikke glad for slanger. Kom så, mor. Ja, bare tag væk stille og roligt. Mød fightere, festaber, Drengerøv og divaer. når guldjagten endnu en gang sættes ind på Fort Boyard. Nu skal I huske at se Fangerne på fortet. Det bliver virkelig ubehageligt. Også med en masse sved, brød og drøn og alt sådan helt over igennem. Yeah!